Og det er en venstre 5, der går i højre 4 minus. Den går i højre 4 minus herop, og så er det 40 til en venstre 2 plus lang lang løs. Det var 40 til en venstre 2 plus lang lang løs. Venstre 2 plus lang lang løs her på grus. Vi går på grus herom. Vi går på grus. 100, højre 3. Så er det højre 3. Og 400. 400 til en top, der går i højre 5. Det er en top herop, den går i højre 5. Det var toppen her, den går i højre 5, og så er det 40 til en venstre 3 plus. Det var højre 5, så går den om i venstre 3 plus herop, den går i venstre 3 plus. Venstre 3 plus her, 60. 60 til en højre 3, det er en højre 3, der kommer her, det er en højre 3. Så er det 60. Det er 60 til en venstre 5 over top, en venstre 5 over top. Og så er det 100 på top på asfalt. Det var 100 top direkte på asfalt. Top asfalt. Så er det 100 til en venstre 5 over top, venstre 5 over top, og så er det 300. 300 til en venstre 1 væk løs, det er en venstre 1 væk løs, venstre 1 væk løs her. Den er løs, så er det 40 til en højre 4. Det var 40 til en højre 4, og 80 til venstre 4. Så er det 80 til venstre 4, der går i højre 4. Højre 4, og så kommer vi til en venstre 3 minus lang lang. Kommer til en venstre 3 minus lang lang, straks højre 2 løs. Lang lang, straks højre 2 løs. Straks højre 2 løs her. 100. 100 til en top, til en top straks, venstre 2 minus, før går, venstre 2 minus her, før går, den er løs, den er løs. Så er det 100 til en højre 4, en højre 4 her, og så er det 100 til en ny højre 4, ny højre 4, der går i venstre 5 lang lang, der går i venstre 5 lang lang, venstre 5 lang lang, top, straks højre 4, straks højre 4, venstre 5, 200, 200, top højre 4, det er en top højre 4 her, top højre 4, så er det 40. 40 til en venstre 4, lang lang, venstre 4, lang lang, der går i top, højre 3 minus. Lang lang, den går i top, højre 3 minus, top, højre 3 minus. Kommer herom, top, højre 3 minus. Så er det 60 til venstre 5, 60 til venstre 5 og 100, venstre 5 og 100 til venstre 4, lang lang. Det var venstre 4, lang lang hernede, venstre 4, lang lang, og 80 til venstre 5. Det var 80 til venstre 5, til venstre 5 her med 100 til top, og 60, højre 4 over top, højre 4 over top. Højre 4 over top her, 60 højre 5, 60 højre 5, og 120 top fuld, 120 top fuld, og 60 ny top fuld, og 4 venstre 5, 80 venstre 5 hernede, det er venstre 5 her, og 60 top, 60 top, og 120 til en højre 5, det er en højre 5 hernede, så det er 140, 140 til en top højre 5, det er en top højre 5 hernede, top højre 5, 200, 200 til en top, der går venstre 4 lang, det er en top, den går venstre 4 lang. Top her, den går venstre 4 lang, den går venstre 4 lang hernede, så det 40 til venstre 3. Venstre 3 her, om det er en venstre 3 her. 120. 120 til en venstre 5. En venstre 5, der går højre 3 minus lang, den går i højre 3 minus lang her. Højre 3 minus lang, 40. Det var en højre 3 minus lang her, så det 40. Venstre 3, venstre 3, den går i højre 3 lang, højre 3 lang. Så det 40 til venstre 5. Det var 40 til venstre 5 herude, og så er det 100 til top. 100 til en top, og så er det 100 til en ny top, straks venstre 2. Det var ny top, straks venstre 2, straks venstre 2 her, straks venstre 2 her. Så er det 200, top fuld. 200, top fuld. Og det var top fuld her, så er det 120 til en ny top fuld. Der kommer ny top fuld, og så er det 120 til en ny top fuld. Ny top fuld, og 200 til en top. En top. Så er det 60 til højre 3 hernede, den højre 3 hernede. En højre 3 hernede, højre 3 her, så det er 160. 160 til en venstre 3 minus, ej skær. Venstre 3 minus hernede, ej skær. Venstre 3 minus, ej skær. 300. 300. 300 til højre 4 hernede. Det er en højre 4 hernede. Det er højre 4 her. Højre 4, 200, højre 5. 200, højre 5. Og så er det 100, højre 2 plus. Højre 5 her, så er det 100, højre 2 plus. 100, højre 2 plus hernede. Højre 5. Højre 2 plus her, undskyld. 300. 300 til venstre 2 plus. Venstre 2 plus. Ved sillebæn. Det er en venstre 2 plus ved sillebæn. Venstre 2 plus hernede. Venstre 2 plus. Venstre 2 plus her. 200. 200. Til venstre 5. Det var en venstre 5 hernede. En venstre 5, 120, top højre 4, det er top højre 4, og 100 venstre 2 plus før hæk. Det var en venstre 2 plus før hæk, venstre 2 plus hernede, venstre 2 plus. Så var det 40 til en højre 3.
40 til højre 3 og 40 venstre 3 lang. Venstre 3 lang herom, og så er det 40 til en højre 4. Så var det en højre 4 her, og så er det 200 til en højre 4 lang. En højre 4 lang her, og så er det 40 til en top ned, højre 4 lang her, og så er det 40 top ned, 40 top ned. Top ned. Opmærksom, den går i højre 3 minus lang lang. Højre 3 minus lang lang. Minus lang lang. Og så er det 40 til en venstre 4 over bro. Venstre 4 over bro, 200 til en top venstre 5, top venstre 5. Så er det 100 til en ny top venstre 5. En ny top venstre 5. Så er det 200 til en venstre 5. Venstre 5, så er det 120 til en højre 3 minus, det er en højre 3 minus. Højre 3 minus her. Højre 3 minus 120. 120 til en venstre 3 minus lang, det er en venstre 3 minus lang. Venstre 3 minus lang her, og så er det 160, så vi mål 160, kom. Den er lang, lang. Ja, udmål.